Hej alle sammen, jeg hedder Mathias, og velkommen tilbage til min kanal. I dag har vi endnu en gang æren og fornøjelsen af at have en meget særlig gæst med på kanalen. Dagens gæst er en af, hvis ikke den bedste forvalter i Danmark. Dagens gæsts resultater taler for sig selv. Jeg vil nu læse lidt op. I 2020 formåede dagens gæst at skabe et resultat på 266% afkast i Millionærklubben. I 2021 og 2022 blev det så efterfulgt af de negative afkast på henholdsvis 19 og 71%. I 2023 kom dagens gæst stærkt tilbage med et afkast på 120%, efterfulgt af 2024's afkast på 68%. På trods af de her store udsving, så er det samlede afkast over de her 5 år på hele 218%, tilsvarende til et gennemsnitligt årligt afkast på 26%. Dertil står dagens gæst bag en af de absolut bedst performende investeringsforeninger på Nordnet i 2024. Dagens gæst bevæger sig i spændingsfelt, der er karakteriseret af bølger og karuseller. Det er meget tydeligt at se på de her afkast. Ikke alene er dagens gæst en fremragende forvalter, en fremragende investor og en indsigtsfuld kilde til viden. Dagens gæst er manden bag en intellektuel institution, Aktieuniverset. Både en Facebook-side og et podcast, hvor du uligt kan blive opdateret på de nyeste tendenser, tanker og bevægelser i dagens gæsts aktivt forvaltede fond, PMI&A. Mads Christiansen, tak fordi du var med i dag. En kæmpe fornøjelse, Mathias, at være med igen. Fedt. Det er fedt, du vil være med. Den her samtale, den kommer til at handle om den her bog, som du har skrevet sammen med Jesper Bæk, som man også kender, hvis man lytter med. Det er også en mand, som har sine egne credentials, en helt fantastisk, et helt fantastisk intellekt, han også besidder. Mads, til at starte med, hvad er årsagen til, at I skrev den her bog? Hvad er the value proposition for den her bog? Hvad er baggrunden? Jamen, man skal læse bogen for at få et bedre afkast på sin opsparing i bund og grund. Altså, verdens største virksomheder, det er teknologivirksomheder. Det har det altid været. I 1917 var US Steel den største virksomhed i USA, og det var teknologi på det tidspunkt. Man var kommet igennem en teknologisk revolution, der handlede om tunge konstruktioner og stål og sådan nogle ting. 1960'erne, IBM er den største virksomhed i USA sammen med olie- og bilindustrien igen, teknologi, nyeste teknologi, og i dag kender vi jo historien, det er de her amerikanske tech-giganter, der dominerer og er de største. Så når man ser ud i verden, så ser man, at teknologi skaber sindssygt meget værdi derude. Vi ser også en Nasdaq outperforme. Men teknologiaktier, det er sådan ret upopulært i Danmark. Det er sådan et poster child i Danmark, og det er fordi, og det er min påstand, at når man bruger sådan den gængse investeringsmetode til at investere i teknologiaktier, jamen så kører man i grøften hele tiden og så igen. Så teknologi kræver en anden metode, og det er det, som vi kommer frem til i bogen. Og så er bogen ellers en lang sådan forklaring, altså med teknologihistorie og eksempler og sådan nogle ting på, hvorfor det er sådan. Så metoden er egentlig ret simpel, men jeg tror, at det vigtige det er at forstå metoden, og det er det, vi prøver at gøre med bogen. Og så det der med, hvorfor vi skrev bogen, jamen jeg blev spurgt, om jeg kunne være interesseret i at skrive til den her serie, den lille guide til serien fra Musman Forlag, der handler om altså sådan små guides til privat økonomi og forskellige ting. Om jeg vil skrive teknologibogen til den serie, og det synes jeg var sindssygt spændende. Også fordi netop, at man kan godt som teknologiinvestor forsvinde lidt i debatten herhjemme, fordi at den er så fokuseret på value-tilgang, at det her med, så står man over i hjørnet og siger, jeg tror altså, at de her aktier, som er helt anderledes, at man skal have en anden metode og sådan noget, det drukner fuldstændig. Så bogen var ligesom sådan et manifest at få ud, at det er sådan her, vi mener, at det er, og så kan man læse det. Ja, og så har du endda været gavmild nok til at give en af seerne på den her video en signeret udgave af den her bog. Den kan man få ved at join min Discord. Der er et link nede i beskrivelsen, hvor man inde i den server, der hedder Giveaway, bare skal skrive bog. Så er man med i lodtrækningen til at vinde den her fantastiske bog. Jeg vil sige, en af de her super fede value propositions, jeg har til bogen, det er en ret fed ligning, I har med søm og skruer og hammer og så videre. Jeg ved ikke, om du kan fortælle lidt mere om det, fordi den her bog, den er et ret stort kritik af hele den her value-tilgang og over, sådan,
brugen af value-investering på tech. Ja, lige præcis. Du siger det helt præcis, Mathias, at det er en kritik af brug af value-tilgang til teknologivirksomheder. Og det der, den søm og skruer, det billede, det fungerer, fordi det vi siger, det er, at hvis man ser almindelig investeringstilgang til som en hammer, så fungerer den rigtig godt til søm. Og søm, det er value-virksomheder. Men hvis man tror, at hammeren er god til er et universalt værktøj til at hænge ting op på væggen, så får man et problem, når man får skruer i hånden. Fordi hammeren giver ikke særlig godt resultat med skruer. Der skal man over og bruge et andet værktøj, altså en skruetrækker. Og det er sådan billedet på det her, det er, at hammeren er god til value-aktier, og det rigtige værktøj til value-aktier. Og så skal man, hvis man vil se teknologiaktier, så mener vi, at man skal bruge vores metode, og det er skruetrækkeren til teknologiaktier, som så er skruer. En af de sådan spændende ting i den her bog, det er, at de har en meget nytænkende tilgang og en anderledes definition på teknologiaktier, som jeg i hvert fald snublede lidt over. Jeg ved ikke, nu er du inde på søm og skruer. Hvis vi nu siger, at søm er teknologiaktier, hvad er en teknologiaktie så? Jamen, teknologiaktier bliver i dag set som værende chipindustrien, computerindustrien og softwareindustrien, og så de her internetgiganter. Så hvis man ser de her gigs, klasser af forskellige brancher, så siger man, teknologi, det er de to brancher. Jeg tror, det er blevet sådan, fordi det eneste sted, der rigtig har været udvikling i verden de sidste 50 år, jamen det er computerindustrien. Computer er blevet sindssygt meget hurtigere og bedre og så videre. Og derfor så er det ligesom blevet sådan, at når man taler teknologi, så er det computer, man taler om. Og vi har rigtig meget omkring computerteknologiens udvikling i bogen og bruger rigtig meget af det som eksempler. Men i virkeligheden, så er der teknologivirksomheder i alle brancher. Vi ved det alle sammen, når vi snakker biotech, at der vokser en lille virksomhed op, der har en idé om et eller andet molekyle, som kan bruges til et eller andet, og så bygger man en virksomhed om det. Og det giver mening, at det er teknologi i bund og grund. Så er der også inden for energi, der har vi for eksempel en masse små virksomheder, der laver ny tilgang til atomkraft, de her små modulære reaktorer og sådan nogle ting. Inden for consumer staples, der har vi Delivery Hero, altså de her virksomheder, som arbejder med at forandre værdikæden inden for det at få varer hjem i køkkenet og få mad på bordet og sådan nogle ting. Så der er egentlig de her virksomheder, som gør tingene på en ny måde. Så vores definition af teknologi, det kommer fra, og det er egentlig taget fra Clayton Christensen, den amerikanske økonom, som siger, at en virksomhedsteknologi, det er den proces, en virksomhed har til at tage nogle input, det værende økonomi, eller kapital, arbejdskraft, data, råvarer osv., så kommer et output, som er mere værd. Så en virksomhedsteknologi er den proces, man har. Så et supermarked var teknologi engang, fordi at man lige pludselig havde et sted, hvor man kunne køre hen og parkere, og så var alle varerne der, sådan at man ikke skulle handle så mange steder. Det var teknologi, fordi det var en omorganisering af værdikæden, en ny måde at tænke det her på. Så det er teknologi for os, det er egentlig en ny måde at løse gamle problemer på. Jeg plejer at skrive, i min bog skriver jeg tit, at bogens metode er også teknologi, fordi det er en ny måde at gå til at investere i teknologiaktier. Vi prøver at løse et gammelt problem på en ny måde. Det er teknologi, en ny proces. Hvis man så kommer til at så se på teknologivirksomheder, så det var teknologi. Hvad karakteriserer så teknologivirksomheder? Jamen så er det virksomheder, hvor at en væsentlig del af deres værdi repræsenteres af den fremtidige indtjening, af det, de er i gang med at bygge, af det, de er i gang med at udvikle. Hvis man tager en virksomhed som Carlsberg, jo, de har gang i noget Somersby, og de har også gang i lidt alkoholfri øl og sådan nogle ting, men det er ikke sådan, man tænker, og Carlsberg, de er førende på alkoholfri øl, jeg investerer i dem. Nej, Carlsberg, det er de der faste produkter, de har. Men hvis man kommer over til Nvidia for eksempel, så tænker man nok mere, at det er deres næste chipgeneration, og næste chipgeneration, det er derfra, det er dem, jeg tror på, og det er det, de er i gang med at udvikle. Så teknologivirksomheder kan godt være overskudsgivende, men ofte vil deres regnskaber bære præg af, at de er i gang med at udvikle den forretningsmodel, de skal leve af.
primært. Og det vil sige, at de vil typisk være underskudsgivende eller break-even eller sådan et eller andet. Og det er i det felt. Man kan sige, Novo har jeg sådan været ude og snakke om, den minder meget om teknologivirksomhed. I bund og grund, fordi det som vi skal tale om, når vi skal tale om, hvad Novos pris er, og hvad værdien er, det er, hvad bliver den fremtidige indtjening. Og den kan vi ikke rigtig sige. Den afhænger af noget, de har gang med nede i laboratoriet. De forsker i nogle nye molekyler og har gang i nogle dyreforsøg og også gang i nogle forsøg i den virkelige verden og sådan noget. Så det er det, altså det er det, de udvikler, vi investerer i. Men Novo er overskudsgivende, de har så Novo er sådan både en teknologi og en value virksomhed. Men jeg vil stadigvæk sige, at det, der flytter Novos kurs, det er, hvordan det kommer til at gå i fremtiden. Altså deres fremtidige produkter. Og derfor så synes jeg, at den handler som en teknologiaktie, hvor et regnskabet, der kunne man godt være i tvivl om, det var en value-aktie eller en teknologiaktie. Fordi at hvis en virksomhed er meget overskudsgivende, altså selvom de bruger ret mange kræfter på at udvikle det næste produkt, jamen så er det stadigvæk overskudsgivende. Og er det så en value-virksomhed, der ikke forsker ret meget, bare har lav margin, eller er det en højmargin virksomhed, der forsker rigtig meget i nye produkter? Så der er sådan en glidende overgang. Og det er jo også, så vil jeg lige snakke lidt om bogen, altså det er jo meget bare en forståelsesramme og en metode, men jeg tror, det er godt at have øjnene op på, hvad er det egentlig? Hvad er det, der skaber værdien i den her virksomhed? Mm-hmm. En af de selskaber, jeg automatisk bare kommer til at tænke på, når du snakker om det her, det er noget som Tesla. Selvom de er overskudsgivende, så har de haft et faldende overskud og Ja. faldende omsætning og så videre, men de handler stadigvæk bare opad, fordi alt det bare ligger i fremtiden. Ja, Teslas pris burde slet ikke handle om bilforretningen. Altså, det er en afrundingsfejl på en eller anden måde i forhold til det, de er i gang med at bygge. Humanoide robotter men også rigtig meget deres energivirksomhed kan blive kæmpestor, fordi USA satser rigtig meget på at udvikle sig energimæssigt. Så ja, Tesla er sådan et oplagt eksempel. Jeg tænker, vi kommer ind på det her specifikt med Tesla og så videre lidt senere. En af de spændende ting ved det her med, når meget af indtægten den kommer langt ud i fremtiden, og produkterne ligger ude i fremtiden, det bringer mig til en af de her first principles, I skriver i jeres bog. Specifikt så hæfter jeg mig ved first principle nummer 1, hvor I skriver, at det er i praksis umuligt at forudsige, om en teknologivirksomhed på lang sigt bliver en succes eller ej. Og derfor så tænker jeg så automatisk, hvorfor giver det så overhovedet mening selv at sidde og investere i teknologiselskaber? Jamen, så er vi jo tilbage til det her med, at verdens største virksomheder, teknologivirksomheder, Nasdaq outperformer alle andre indeks. Så det er som om, at der er et aktiv her, som giver et rigtig højt afkast. Men så er det også som om, at den er upopulær, så metoden virker ikke, eller vi gør et eller andet forkert. Og sådan en klassisk aktieinvestering, det handler sådan lidt karikeret om at finde vindervirksomheden, og så beregne den rigtige pris på den. Så kan man investere. Og hvis man nu har et aktiv, som ser ud til at give et rigtig godt afkast, men man må bare erkende, at man kan ikke finde vindervirksomheden, så er det jo ikke, ensbetydende med, så kan vi ikke. Altså, så er det bare ensbetydende med, så må vi lige tænke os om, og så finde ud af, hvordan gør vi så i bund og grund. Og det er egentlig det, der ligger i First Principles tilgangen, hvor at det First Principles handler om, det er, at man prøver at dykke ned i, hvad er egentlig sådan grundegenskaberne ved den problematik, man prøver at løse. For eksempel så satte vi en mand på månen, før vi satte hjul på kufferten. Og det var fordi kuffertdesignere, de har gået og tænkt, nu skal vi lave en ny kuffert, den har en hank og et eller andet, og den er firkantet, nu prøver vi at lave en med runde hjørner i stedet for. Så er man ikke first principles tænker. En first principles tænker, altså som det opfinder er, de vil tænke, hvad skal vi bruge den til? Og vi skal bruge den til at transportere ting, når vi skal rejse. Så man tænker, okay, der skal hjul på. Hvad skal vi ellers vide? Så hvis den kører, så skal der være en hank. Altså, det vil være first principles thinking. Her med teknologiaktier, der er det bare sådan, at når vi kigger tilbage og ser på den teknologiske virksomheders udvikling, så kan vi se, at man har aldrig i samtiden været i stand til at vurdere, hvilken virksomhed, der bliver vindervirksomheden. Vi har i eftertiden altid sådan efterrationaliseret og tænkt, det var da logisk, at det blev Apple.
for eksempel, der løb med smartphone, fordi Steve Jobs, han var mega genial og alt sådan nogle ting. Og så prøver man måske at lede efter, hvordan kan jeg så forudsige, hvem der vinder? Om det bliver OpenAI, eller det bliver Google, der vinder i det her kapløb, og prøver at drage paralleller der. Men der mener jeg, at sandheden er, at det kan man ikke forudsige. Det er uforudsigeligt. Og hvis vi går tilbage til Apple, dengang, som er et super godt eksempel, i 2007, der var der en konference i USA, hvor Steve Jobs fra Apple blev interviewet sammen med Bill Gates fra Microsoft. Og det interviewet handlede om fremtidens mobilplatform. Hver gang Bill Gates han blev spurgt, så svarede han sikkert. Han vidste lige, hvordan det ville blive, og så videre, yada, yada, yada. Og hver gang Steve Jobs blev spurgt, så svarede han sådan lidt, ja, men de der apps, de kan jo også noget, og sådan noget. Altså, hvis man laver nogle små software-ting, som er dedikeret til et eller andet, så bliver brugeroplevelsen bedre, og sådan noget. Sådan lidt sådan, han var tydeligt sådan innovativ, men hvis man havde spurgt folk dengang, hvem vinder mobil, racet, så er det folk, der sagt Microsoft. De har vundet alt indtil nu. De er verdens største virksomhed. Selvfølgelig vinder de også det. Og sådan er historien bare fyldt med eksempler, hvor at det her med design og så videre, det kan vi ikke, det er så svært at finde ud af, fordi det er jo fremtidens produkter, der bliver lavet. Og så den næste ting, det er, at hvis man nu havde investeret i, hvis man havde investeret i nogle af de virksomheder, som er underleverandører til Apple, så var det bare gået mega godt, fordi at det stak af med smartphone, og så man tænkte, jeg var genial. Men i virkeligheden, så havde man haft valget imellem en underleverandør til Apple og en underleverandør til Microsoft. Og i virkeligheden, så er det tilfældigt. Altså, man kunne ikke forudsige, hvilken virksomhed, der vandt. Så når vi bevæger os i det her felt, så er der bare rigtig meget, som er uforudsigeligt. Og det betyder ikke, at man ikke skal have en holdning til det, men det betyder bare, at man skal tage med i sin metode, at det er uforudsigeligt, og så lade være med at bruge så meget tid på at prøve at gætte på, om det bliver OpenAI eller Google eller XAI, der vinder, men finde en anden vej rundt om at være investeret i det, fordi fremtiden er forudsigelig. Det bliver AI, og det bliver datacenter, det bliver fysisk AI med robotter og så videre. Energi bliver der brug for sindssygt meget af til at drive alt det her. Vi får genteknologi, vi får molekylært design og sådan nogle ting, når vi får mere computerkapacitet. Det kan vi godt forudsige. Vi kan bare ikke prikke vinder af virksomhederne ud. Og det er egentlig det, vi taler om. Mm. Altså, den her nuance, og hele den her idé om, hvor svært det er at forudse fremtiden. Har du nogle eksempler på ting, der foregår nu, som kommer til at virke fuldstændig indlysende om 10-15 år? Ja, altså jeg tænker, at det her med humanoide robotter Mm. at vil være et godt eksempel på det, at der kører et interview på Bloomberg i øjeblikket, hvor der er en eller anden ekspert, som siger, at det der med humanoide robotter, det behøver vi ikke at være bekymret for, og vi behøver ikke være bekymret for, at Kina er foran, fordi de kan ikke lave noget brugbart. Det de laver, det er sådan noget, de kan lave backflips og sådan nogle ting, og det kan man jo ikke bruge til noget. Hvor jeg sidder sådan og tænker, det ved jeg nu ikke rigtigt. Altså, så jeg tror, at hun om x år kommer til at tænke tilbage og tænke, at det var indlysende, fordi at det bliver det. Så ja, men der er bare rigtig mange, altså, ja, en anden godt eksempel, hvor jeg måske træder mange over til, det er Warren Buffett i det her. Vi forsøger alle sammen at afkode Warren Buffetts metode, men i bund og grund, hvis man sådan ser tilbage og ser, hvis ikke han havde investeret i Apple, altså, så havde det været godt, men det havde været so-so, altså hvis han havde valgt, jeg ved ikke, hvis han havde valgt en anden, der ikke klarede, hvis han havde valgt Oracle på det tidspunkt, eller sådan et eller andet, jamen, så havde det ikke været det samme. Så det er sådan relativt få valg, som er vigtige for at, altså for det, der sker. Og så kommer vi hurtigt til at lægge for meget i det. Men det var ikke det, du spurgte om. Det var sådan i virkeligheden mere det der med, at vi efterrationaliserer og ser, at det er indlysende. Men det er meget det her med, at hvis man tvinger sig selv til at opleve verden som fremadrettet, så er det nemmere at opleve, at den er uforudsigelig. Mens hvis man hele tiden kigger tilbage og så ligesom efterrationaliserer, så bliver den mere forudsigelig. Og det, som man mister, når man kigger tilbage altid, det er variansen.
det er, at hvis man tænker, man nu analyserer jeg, hvorfor at Apple vandt. Det var fordi sådan og sådan og sådan. Men det, der også gjorde, at Apple vandt, det var, at ham kineseren, der havde en virkelig, virkelig god idé til en virksomhed, som ville have udkonkurreret Apple i en eller anden parallel verden. Han fik ikke funding, eller hans mor blev syg, eller han brækkede ben, lige da han skulle til den der funding-samtale. Så der er så mange ubekendte i verden, som ville have givet en eller anden parallel verden, en anden virkelighed. Og dem får vi aldrig med, når vi er i en fremadgående verden. Dem får vi aldrig med, når vi ser tilbage, men de vil altid være med fremad. Så sikkerheden skal vi fjerne fra vores investeringstankegang, i hvert fald når vi tænker langsigtet. En anden stor dansk tænker, som har noget, der understøtter det her, det er Kierkegaard, der siger, at livet skal leves forud og forstås bagud. Øh, Ja, det passer bare så godt til det her. ja. En anden ting, som virkelig har haft indtryk på mig fra den her bog, det er jeres tilgang til DCF-modeller og til nøgletal osv. Vi snakkede lige før om Tesla. Øh, Mm. så hvis jeg skulle sætte mig ned og investere i Tesla, så ville det for mig være et krav, at jeg kunne lave en fremad, altså en discounted cashflow model, hvor jeg skriver kvalificeret bud på, hvor meget de skal tjene, og så se det også i et reverse discounted cashflow perspektiv, og se hvor meget der er priset ind nu, og se hvordan de her to ting stemmer overens for at finde en pris. Kan du fortælle mig om, hvorfor min tilgang er forkert? Jamen, det synes jeg heller ikke, den er. Altså, fordi at man er nødt til at forholde sig til prisen på aktivet på en eller anden måde. Øhm, så, så det med, vi gør selv rigtig meget af det med reverse discounted cash flow. Altså, når vi kigger på Tesla, så har vi en DCF-model, og så ser vi, hvad er priset ind her. For at den her pris passer, hvad er så priset ind? Og så bruger vi vores kvalitative tilgang og tænker, det tror vi kommer til at gå bedre, eller det tror vi kommer til at gå dårligere. Så det synes jeg er den rigtige måde. Der jeg synes, mange går galt i byen, det er deres sikkerhed altså den sikkerhed, man tror, man får ud af det. Hvis du nu tager Tesla som eksempel, og så prøver at lave en discounted cashflow-model, så vil mange sige sådan, om der er både den der robotaxi, og så er der også humanoide robotter, og så er der energiforretningen, og så er der bilforretningen. Vi tager lige og deler dem op. Og så tager vi bilforretningen for sig selv og laver nogle estimater der, og så tager vi de andre også og laver nogle estimater. Hvis man sådan tænker over den proces, og så tænker, okay, nu er der en, der sidder og gætter på, hvad den der humanoid robot forretning, den kommer til at omsætte om 5 år, og hvad overskudsmarkedet bliver, og så videre. Altså, så kan man godt fornemme, at det er totalt gæt. Den ene gæt er lige så godt som den andens, og vi ved det ikke, og vi ved ikke, om der kommer en konkurrent, og vi ved ikke, om Kina lukker for rare earth til, sådan at man ikke kan få permanent Altså, der er så mange ubekendte. Og når man så tager nogle tal og stopper ind med så store usikkerheder, og så bare ganger dem op år efter år efter år, så hvis man satte usikkerhederne på, altså, så vil det se helt tåbeligt ud. Altså, og så er der nogle eksperter, som laver sådan en Monte Carlo-model, hvor man tager alt det der, og så tager man bare gennemsnittet. Og så kommer der jeg tror, at pristarget er 2.000 om et eller andet antal år. Men i virkeligheden, så skulle man sige, at pristarget er mellem 0, altså gået konkurs år 1, 2, 3, mellem 0 og 10.000 eller 50.000 eller sådan et eller andet, når man kommer meget langt frem. Så sådan et tal giver aldrig mening, uden at man har en eller anden form for varians på, eller sådan noget, i hvert fald når de input, man kommer med, de er usikre. Så er det noget andet, når det er Carlsberg. Fordi at Carlsberg vokser lidt bare med GDP og med udviklingen i de lande, og så kan det godt være, at de tager lidt markedsandel fra Heineken og sådan noget ting, og det kan man godt have nogle antagelser om, men usikkerhederne bliver ikke så store, når det er det handler om. Så min pointe er bare,
at der er for stor, altså man lægger for meget lid til de der, så i bund og grund, så er det bedre med den der reverse DCF, og så bare sige, jeg tror, det kommer til at gå bedre, eller jeg tror, det kommer til at gå dårligere, og så forholde sig lidt til, hvad tror jeg variansen er på det her, altså hvor ofte tror jeg, at det bliver den ene og den anden vej, og hvad betyder det for mig i praksis. Så tror jeg, at man gør det bedre. Og så med PE specifikt, altså PE er jo der tager man jo bare prisen i forhold til bundlinjen. Så hvis man har en virksomhed, som om 5 år er nogenlunde den samme, altså samme sammensætning, så giver det fin mening at gøre. Så kan man bruge det til sådan at sammenligne, hvordan det går. Man kan også bruge det til at sammenligne andre sammenlignelige virksomheder. Så for Carlsberg fungerer det fint at bruge PE, fordi at så kan man, så fremskriver man lidt, men det er det samme. Udgifterne og indtægterne er det samme. Men hvis du tager Tesla, og så tager deres, vi laver en PE på deres humanoid robot virksomhed, så er PE jo negativ, altså fordi de har ingen omsætning, men de investerer en masse penge for at lave omsætning fremadrettet. Så derfor så kan man ikke bruge gennemsnitsværdien lige nu. Jeg tror, i bogen kommer vi med det her eksempel, at hvis man sammenligner med et ejendomsprojekt, man vil investere i en ejendom, en udlejningsejendom. Hvis ejendommen har været udlejet i et par år, og man kan se noget, så kan man bruge PE, fordi så ændrer forretningsmodellen sig ikke fremadrettet. Men hvis ejendomsprojektet er et projekt lige nu, og på projektstadiet, så er der udgifter til revisor, advokat og arkitekt og entreprenør og alt sådan noget. Der er ikke rigtig nogen indtægter, fordi der er ikke noget leje, så giver det ikke mening. Så er det et spektrum, hvor at value-virksomheder er meget en udlejningsejendom, der er udlejet, og teknologiaktier bliver mere og mere over i den anden ende, hvor at udgifterne er alt for store lige nu, fordi man er ved at bygge den fremtidige indtjening. Og så giver PE simpelthen SEO-mening. Altså, og det er sådan, jeg tror klart, at det er derfor, at mange ender med at gå galt i byen med teknologiaktier, fordi at man tror, at PE kan bruges til noget som helst, og det kan de ikke inden for teknologivirksomheder. Så ja, Det her med at bruge hammeren til skruen, eller hvordan? ja, hammeren til sømmene og skruen til, eller skruetrækkeren til skruerne. Ja, Ja, og PE hører til i altså er en del af hammeren. ja. Ja. Det har jeg hørt Joseph Carlson snakke om med p-værdier, og siger, at det svarer til at sige, at du skal give mig 300.000 kroner for den her bil. Og så er det jo et spørgsmål om, altså så giver det mening at sige, alt afhængig af, hvilken type bil det er. Ikke? Altså det Mm. er virkelig kontekstuelt bestemt. Lidt tilbage til det her med DCF-modeller og så videre. Fordi en tidligere korrespondance, vi har haft, som jeg synes var virkelig spændende, det var, at formålet med de her DCF-modeller, det er tit at disciplinere og gøre den her proces lidt mere rigid. Men tit og mange gange, så kan man have en eller anden forudgående forståelse for et selskab, som elastiserer den her tilgang. Så sætter Mm. man nogle flere år på, eller jamen, det er Alex Karp, der er CEO, 5-6% mere. Ikke? Altså, oplever du nogle gange, at man kan modvirke den her formål ved en DCF-model, ved at have et eller andet forudgående forhold til selskabet også? Øhm, Ja, altså jeg tror, at disciplin er sindssygt stor blandt sådan bankernes analytikere. Det de gør, det er, at de siger i praksis, vi kan have en mening om indeværende år, fordi det kommer selskaberne selv med, de guider de for. Vi kan også have en mening om næste år, fordi at det kan vi sådan sjusse os frem til, og vi har rigtig mange data om forsyningskæder osv. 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 Så det sjusser vi os frem til. Når man så kommer ud til år 3, 4, 5, sådan noget, så begynder man at bruge base rates. Og det er i den her sammenhæng, hvor man siger, hvordan plejer det at gå en teknologivirksomhed på det her stadie i dens udvikling? Altså sådan bare statistisk set, jamen så plejer omsætningsvæksten at falde stille og roligt. Ofte så stiger overskudsmarginen også stille og roligt efterhånden, som man når højere skala og så videre. Der bruger de base rates. Så det som vi oplever, det er, at der er tit en mulighed for, hvis man kan finde en virksomhed, hvor man tænker, at den kommer til at vækste mere end base rates, fordi der er noget unikt ved den her virksomhed. For eksempel Palantir.
Jeg tror kun, de er tidligt i gang med deres vækstacceleration. Så jeg tror, den kommer til at vækste meget mere og meget længere, og det er også det, vi ser markedet pris ind, fordi at den er højt prissat. Så der er base rates for pessimistisk. Så det kan man bruge. Og så vil kritikken samtidig være fra value-investorer, at teknologiinvestorer, hvis det er sådan, at de vil have en højere pris, så tager de bare og forlænger DCF-modellen med 20 år, fordi så går der, altså man ender altid med 5% vækst, fordi det der virksomheder ender, ikke? Så hvis man vokser 50%, og så siger, så lader vi væksten falde ind til 5% vækst om 10 år, jamen så giver det jo en eller anden terminal værdi. Men hvis vi bare lader den køre videre i 20 år, den her lader væksten falde i 20 år, jamen, så giver det en helt anden prissætning. Og det er egentlig der, at DCF-modeller er gode at sidde og kigge i. Hvad er forudsætningerne? Og hvordan kommer vi frem til den her pris her? Jeg mener ikke, Palantir er dyr. Jeg mener, at den er... Jeg ved ikke, den kunne godt være 50% billigere, så var det fair. Den kunne også godt være dobbelt så dyr, så var det fair. Altså fordi det er fuldstændig umuligt. Men der er en reel mulighed for, at deres vækst accelererer over de næste par år. Vi snakker 50% vækst nu, og så er den for billig. Og det kan også være, at der er nogen, der finder på noget andet, der er smartere, og så er den alt for dyr. We don't know. Mads, hvis man kigger i den her bog, så synes jeg oprigtigt, at der bliver præsenteret en super ydmyg tilgang til, hvordan man investerer. Ikke? Det her med, at man kan virkelig ikke, altså, der er meget få ting, man med sikkerhed kan sige. Så det kræver, at man er meget ydmyg. Kan det ikke være meget svært for ens ego, især som forvalter som dig selv, at have den her tilgang? Det her med at være så ydmyg i forhold til, hvad der kommer til at virke, og hvad der ikke kommer til at virke. Jo, og det er i hvert fald det er et mindset, og vi har snakket om det flere gange. Det er egentlig det, bogen også ligesom, altså prøver at give det her anderledes mindset, gå anderledes til det her, forstå, at du kan ikke prissætte og så videre. Jeg vil sige, at den ydmyghed, man har over for at prissætte virksomheder, den bliver omdannet til en selvtillid i forhold til at skabe resultater. Fordi det, jeg ser, det er, at folk de løber efter Nvidia, når den er handlet op i pris. Og så fordi at nu snakker alle om, at den kan meget, og så kan folk næsten ikke komme af med Nvidia hurtigt nok, når den er på vej ned i pris, fordi så er narrativet et andet. Så hvis man tager de der briller på, at det kan man ikke forudsige, så hver gang, at folk er vildt begejstrede for et eller andet selskab, så er det nemt at være sådan, jamen det kan vi jo ikke forudsige, så nu sælger jeg altså lidt. Og hver gang, at folk er enormt pessimistiske over for et eller andet selskab, så er man også sådan, det kan I jo altså ikke forudsige, og så køber man lidt. Så, og det, altså hvis du ser på Pemindis performance nu her, altså vores flagskibsfond, så tror jeg, vi performer noget, der ligner 28% bedre end den næstbedste danske techfond lige nu på de sidste 12 måneder. Og det er jo ikke, altså man kan aldrig sammenligne techfonde en til en og sådan noget, forskellige investeringsstrategier og sådan noget, men det er alligevel meget. Og det som vi har succes med, det er rigtig meget det her med at være utrolig fleksible i markedet, og så håndtere variansen korrekt. Fordi det er den anden side af det her, det er den metode, som kom frem i bogen, det er, at variansen rammer det langsigtede afkast hammerhårdt, når man investerer i virksomheder, der har høj varians. Og den er vi meget opmærksom på og gode til, og blandt andet det her med, at vi har så mange forskellige aktier, jamen, så får vi mitigeret variansen rigtig godt, og for matematiknørderne, så det vi optimerer, det er medianafkastet, frem for det, som mange tænker på, det er det lineære afkast, men det får man aldrig i den virkelige verden. Man lever kun et liv. Man lever ikke 1 million liv, og så kan så gennemsnittet af det. Man lever et liv, og det er det, vi skal forsøge at optimere på. Så jeg synes, altså for mig, der var det bare et spørgsmål om at forstå det. Så giver det mening, og så kan man gå og hygge sig lidt med at se alle dem, der har de der stensikre meninger, hvor man tænker, det held og lykke med det.
Mhm. og være så sikker på det, og sige, at jeg har en 10% position i den her, hvor man tænker, held og lykke med det. Altså, fordi det kan jo godt være, at det går godt, og verden er jo fuld af folk, der har investeret 10% i Amazon i 20, eller i 2001, to stykker, og det er jo gået mega godt, og så taler de om buy and hold. Men, men i den virkelige verden, der ender man med at få købt eBay eller Intel, eller sådan et eller andet, og så er det ikke særlig sjovt at have købt 10% af sin portefølje i det. Mhm. Bare lige endnu en gang et shout-out til den her bog. Der vil være et link til at kunne købe den nede i beskrivelsen. Det her, du snakker med om varians, det snakker vi også om i vores seneste video. Jeg vil sige, det der svarer til kapitel 8 i The Intelligent Investor, i den her bog, det er den del, der hedder den stokastiske proces, som starter på side 133. Virkelig, virkelig kontraintuitiv og super, super indsigtsfuld måde at forstå det her med varians og så videre. Så ja, hvis I gerne vil forstå det lidt bedre, så kan I enten join min Discord eller købe bogen nede i beskrivelsen. Mads, hvornår er noget så for dyrt? Jamen, det er jo den perfekte segue til det spørgsmål, ikke også? Fordi at det vi normalt kigger på, det er, at vi prøver at regne den rigtige pris frem, og så videre, og sådan, og det fungerer godt for value-virksomheder. Når man kommer ud på, når man kommer ud i teknologispektret, så begynder variansen at blive høj. Så hvis du sammensætter en portefølje af teknologiaktier, hvis du nu køber 10 teknologiaktier i dag, og så regner med, at du vil holde dem i 10 år, så vil din portefølje blive ramt af en enormt høj varians. Og det vil sige, at der var rigtig mange porteføljer, der vil give et rigtig dårligt afkast. Mens at en enkelt eller to porteføljer vil give et sindssygt højt afkast. Så gennemsnitsafkastet vil være det samme. Øhm, så, så det afkast, man forventer, eller det afkast, man forventer at få, det afhænger faktisk også af variansen. Og det bliver for ens portefølje mindre, jo mere varians man tager ind i porteføljen. Så en ting, det er for Tesla at regne ud, hvad risk-reward er. Altså, hvad vil Tesla i gennemsnit give? Og det kan vi aldrig vide, fordi verden er uforudsigelig og jada. Men hvis vi nu vidste det, vi havde et afkast, der gav, eller et aktiv, der gav 0,5% i afkast, så vil vores endelige afkast, det vil afhænge af variansen. Hvor meget det svinger fra kvartal til kvartal, væksten og så videre, og hvor mange, når vi ser på porteføljen, hvor mange af de aktier, vi har valgt, der ender med et dårligt resultat. Så om det bliver for dyrt eller ej, det afhænger også af variansen. Og så er vi tilbage til det med metoden, fordi det vi advokerer for i bogen, det er at have en helt vildt bred portefølje, når man har med virksomheder, som har høj varians at gøre. Og det er modsat det, man lærer i den klassiske sådan investeringstilgang. Og ja, så hvor man måske siger 30 aktier eller 50 aktier, og det er så for lidt, hvis man vil være langsigtet investor i teknologi, så skal du have væsentligt flere aktier. Men så nedbringer du variansen. Så mit postulat her, det er, at prisen, aktier vil føles billigere, hvis du propper dem i en meget diversificeret portefølje, og føles dyrere, hvis du propper dem i en smal portefølje, fordi resultatet bliver bedre i den meget diversificerede portefølje, fordi variansen påvirker dit resultat mindre. Og så er der hele det der spørgsmål omkring, hvad skal en teknologivirksomhed koste? Altså hvis vi nu tager Nvidia i dag, og så siger, hvad skal Nvidia koste? Så skal man, hvis man prøver at lave DCF'en for Nvidia, så har Nvidias kurs jo braget op og ned i år. Den har været oppe i 150, nede i 80 og oppe i 170 igen. Det er fordi, vi er usikre på den chip, de producerer i år, altså som de leverer. Det er den chip, du kan have i hånden og kigge på, og du kan måle på den og så videre. Alt det her. Den chip er vi så usikre på, at kursen den fluktuerer op på 100%. Mhm. Næste år, så kommer der en chip, der hedder Vera Rubin. Den har vi hørt om, og vi har fået nogle specs på den og sådan nogle ting. Næste år igen kommer Vera Rubin Ultra. Året efter, der kommer der en ny chip, vi ved ikke, hvad den hedder, og vi ved ikke, hvad den kan. Prøv at lave budget til din DCF for den chip. Hvad kommer den til at tjene? Hvad kommer overskudsgraden til at blive? Og sådan nogle ting. Så vi
aner det ikke. Altså, vi aner ikke, hvad den rigtige pris er for Nvidia. Men det vi kan gøre, det er, at vi kan lave nogle strategiske overvejelser. Vi kan sige det der med, hvordan plejer det at gå? Jamen, vi tror nok, at Nvidias vækst fortsætter ret høj og så videre. Det kan vi antage. Der er risiko for konkurrenter, og der er også Broadcom producerer for hyperscalers og sådan nogle ting, ASICs, og det kommer til at tage en del af markedet, men markedet kommer også til at vokse meget. Så vi kan have sådan en direktionel idé om det. Så for mig vil det mere være sådan en direktionel idé, at jeg tror, at det kommer til at gå ret godt i bund og grund. Så vil jeg vil bare bruge sell side, altså jeg vil bruge investeringsbankerne, Goldman Sachs og alle de der, de sætter prisen på Nvidia lige nu, som er rigtig ud fra det, vi ved om i år og næste år, og så hvad deres antagelse om base rates, og det kan man læse, når man læser deres sell side analyser. Og så vil jeg bare tænke på, om jeg tror, at fremtiden bliver bedre eller dårligere, og hvad sandsynligheden er for det. Så det vil være min tilgang til prissætning. Ja, så det er en meget, meget svær proces, og især med Ja, teknologiaktier. Så det er også derfor, jeg synes, det er fedt at have sådan et sådan en meget ydmyg tilgang til, hvad man kan og hvad man ikke kan. I har nogle meget spændende konceptuelle perler i jeres bog. Det er ikke dem alle sammen, vi vil komme ind på i dag, men den her nuance, der er mellem revolutionerende teknologi og teknologiske revolutioner. Hvis du kan komme ind på det, og så efterfølgende kommentere på, hvorfor er det, at USA er så gode til det her, og hvad vi gør forkert i Europa. ja, altså der er sådan, der er, jeg synes, der er to måder at anskue teknologisk udvikling på. Der er Carlota Perez, som er sådan en økonom, som har sådan et framework, hvor at en gang imellem, så er der sådan en masse ting, der brygger, der ulmer og sådan noget, en masse nye teknologier, og lige pludselig så ændrer de den måde, verden er på. Så vi lige pludselig lever på en anden måde. Det kalder hun en teknologisk revolution. Den seneste teknologiske revolution, vi har haft, det var den med biler og olie, som startede omkring århundredeskiftet, og så kom biler frem og så videre. Og der, hvor der i efterkrigstiden, der ændrede måden, vi lever på sig på grund af biler. Lige pludselig, så kunne vi køre til vores arbejde, så vi kunne have sovebyer. Vi kunne have vores ældre på et plejehjem, og vi kunne køre vores børn i børnehave og alle sådan nogle ting. Vi kunne køre ind i supermarkedet og handle. Så hele konstruktionen af, hvordan samfundet fungerede, ændrede sig på grund af biler og olie der i efterkrigstiden. Og det kendetegner en teknologisk revolution. Så den næste teknologiske revolution, der kom, det var den omkring mikrochips og telefoner og sådan nogle ting. Jeg ved ikke om den, jeg tror egentlig, at, hvad skal man sige, at modenhedsfasen, der hvor at den ændrer måden, vi lever på, det bliver fysisk AI. Så jeg tror, at siden 1970 faktisk bare har været sådan optakten til det, der kommer nu, hvor at maskiner kommer til at gøre meget af det, som vi plejer at gøre i verden. Indtil nu har mikrochips bare været praktisk. Altså, det går nok praktisk, at man kan tale sammen i telefon, og det øger effektiviteten og sådan nogle ting, og sådan noget. Og det øger også vidensdeling på tværs af kontinenter og alt sådan noget. Så der er rigtig mange gode ting til det. Excel gør, at man kan lave sit regnskab hurtigere, men jeg ved ikke, om det ændrer måden, vi lever på. Men livet vil være anderledes, når vi har robotter, som ordner rigtig meget af det praktiske i verden. Så gør vi noget andet og organiserer vores liv på en anden måde. Så det er en teknologisk revolution. En revolutionerende teknologi er ifølge Carlota Perez sådan noget, der er smart. Altså plastik, det er bare smart. Specielt når man skal lave madpakker, eller man skal pakke maden ind i køleskabet, eller skraldespand. Altså, der er så mange ting, som plastik er godt til. Men det har aldrig ændret måden, vi lever på. Altså, det er ikke sådan, at familiestrukturen er anderledes, eller arbejdskulturen, eller sådan noget, fordi vi har fået plastik. Så det er sådan, det er hendes framework. Så er der det andet sådan framework for teknologisk udvikling, og det er lidt mere, at samtidig har mennesker en andel i det, og det er det, vi kalder teknologiske bobler. Og du spørger til det her med, hvorfor er USA så gode
teknologiske udvikling, og hvad er det lige, vi gør i Europa, altså, som ikke er det samme. Og hvis man sådan ser tilbage på USA historisk set, så er der to ting, som har skabt teknologisk udvikling i USA. Og den ene ting, det er monopoler. Det er sådan lidt overraskende, men, men når man ser på de banebrydende sådan, udviklinger, der har været i USA, så er det, jeg kan ikke huske det er store krudtfirma. Altså det har udviklet en masse forskellige materialer og sådan noget. De har haft monopol på krudt i mange, mange år. Det har de fået lov til at have. AT&T, det amerikanske teleselskab, de havde lagt telefonlinjer på tværs af USA, og så kunne man jo godt sige sådan for en markedsøkonomisk vinkel, der skal der være en konkurrent, og nu er det frem med spade og skovl igen, og så skal vi grave nogle linjer ned på tværs af USA, og der blev man enige om i USA, det gav simpelthen ikke mening. Så AT&T fik lov at være et monopol, til gengæld så skulle de lave Bell Laboratories. Og Bell Laboratories, det er mindblowing, hvad der er kommet fra Bell Laboratories til computerindustrien, blandt andet. Øhm, og den anden, det er PARC, Palo Alto Research Center, som var en del af Xerox, som også havde et monopol på kopimaskiner og sådan nogle ting, men også lavet PARC. Og GUI, altså Graphical User Interface, som er det, vi sidder med musen, og vi klikker i Windows og på computeren, og alt det her, det kommer derfra. Så fra PARC, der kommer Apple og Microsoft. Øhm, det er sjovt. Steve Jobs, han beskylder jo Bill Gates for, at Bill Gates han stjal Steve Jobs den her graphical user interface med musen og alt det her fra hans Mac. Og Bill Gates svar, det er, prøv lige at høre, altså, vi havde begge to en rig nabo, altså Park, Xerox, og de havde opfundet Graphical User Interface. Og da jeg gik på indbrud for at stjæle det fra dem, der var du derinde og var i gang med at stjæle det. Altså, så det var ikke Steve Jobs, der fandt på det. Det var derfra. Men det var for at sige, at monopoler, altså virksomheder, som har økonomisk overskud til at lave grundforskning og måske give tilbage, de kan virkelig skabe en forskel. Og i dag i USA ser vi det i Google. Og de har lavet alt mulig forskning, og vi siger, det er værdiløst, og vi griner af det, men alligevel så når man går tilbage, så er hvad det hedder, transformeren, den kommer jo fra Google. Altså basis for LLM, det er der også noget. Altså at det kommer derfra. Facebook ser vi lave grundforskning nu, og sådan nogle ting. Amazon gør det, og sådan noget. Så monopoler kan noget, og vi bekæmper dem i Europa. Og det er måske ikke den rigtige vej at gå altid. Måske er det godt, at der er nogle virksomheder, som har overskud. Den anden ting, det er det her med teknologiske bobler. Og det er, når det er sådan, at der er en leder, som har en vision og siger, nu skal vi den her vej, vi skal udvikle det her. Og så bliver der skabt koordination og samarbejde. Manhattan-projektet i USA var et eksempel på det her, tyskerne var ved at være klar med, eller man var bange for, at tyskerne kunne udvikle atombomben, og så sagde Roosevelt, vi skal komme først med atombomben. Og det er sindssygt masse forskning, der blev lavet på rigtig kort tid, fordi alle kendte retningen og kunne samarbejde. Apollo-projektet det samme. Sovjetunionen var foran med rumteknologi, man var bange for, at de kunne sende interkontinentale missiler til USA's kyster, og så ville de have overhånden og kunne sige, nu skal I gøre sådan her, ellers så det her. Og så Kennedy reagerede og lancerede Apollo-projektet. Apollo-projektet betød, at amerikanske tech-virksomheder vidste, at man skulle have en mand på månen. Så man kunne forske i frystørt mad, man kunne forske i raketmotorer, man kunne forske i rumnavigation. Chipindustrien blev grundlagt eller blev holdt i live, mens den var for lille til at eksistere ordentligt. Fairchild Semiconductor er den her ikoniske chip-virksomhed i USA, blev holdt i live af forsvarets indkøb af chip til missilforsvar og NASA's også indkøb, fordi man vidste, man skulle kunne ramme månen på en eller anden måde. Og der havde man altså brug for nogle chip fra Fairchild Semiconductor. Og Fairchild Semiconductor er kimen til Silicon Valley. Så det har skabt Silicon Valley. Så det her med en leder med en vision, der vil noget og siger en retning, så alle kan samarbejde om det her. Kina gjorde det under Xi med Made in China 2025. Han sagde, vi skal den her vej, det her, det er det, I skal. I Europa, der er vi ikke der. Altså, Italien vil en ting, Tyskland vil noget andet, Frankrig vil noget tredje, og så videre, og alle tænker mest på sig selv.
i bund og grund. Jeg sad til en konference ved siden af en fra rumindustrien i Europa og spurgte ham det her spørgsmål, og så sagde han, jamen, europæiske rumvirksomheder kommer ingen vegne, fordi hver land køber ind fra deres egne rumvirksomheder, og så bliver det ikke til noget. Det handler ikke om, hvem der laver det bedste. Så der er noget strukturelt, som vi skal gøre anderledes i Europa. Vi er for idealistiske, økonomiske, og vi skal have en mere pragmatisk tilgang til økonomi i bund og grund. Mhm. Ja, så du oplever en kontrast mellem meritokrati i USA og så sådan lidt mere idealistisk tilgang til, hvordan tingene skal udvikles. Oplever du, at vi i Europa mangler et fælles samlende framework, der forener tech-sektoren med stater? Ja, altså nu har vi har lige set, Donald Trump holde middag med alle de store tech-ledere i USA. Altså de var der alle sammen, og jeg sad og så det, og når man får den der oplevelse af, at vi er på en fælles mission her, vi har et fælles mål, det er at gøre USA stærk. Og Donald Trump lover at hjælpe dem ude i verden, og de lover at hjælpe ham. Og det, ja, altså her i en af de upcoming teknologivirksomheder i Europa, det er Delivery Hero. De har lige fået et ordentligt smæk i Spanien på grund af sådan af måden at organisere arbejdere på, om deres arbejdere er konsulenter eller de er timelønsansatte, og der har de fået at vide, at de skal være timelønsansatte, så har de fået en kæmpe bøde. Altså, og Delivery Hero er en af de virksomheder, som bringer Europa ud i verden. Så tilgangen er forkert. Jeg synes, altså der er nogle. Alex Karp er spændende at læse, hans The Technological Republic, hvor han taler om det her med at have en vision for fremtiden, ligesom omfavne fremtiden, eller om man er bange for fremtiden og prøver at regulere fremtiden væk. Om ens primære fokus er at beskytte fremtiden. Og vi ser det jo nu med AI i Europa, at vi er i gang med at regulere det, inden vi overhovedet ved, hvad det er. Altså fordi at AI er så nyt, der er ingen, der ved. Altså når man hører Sam Altman og de forskellige chefer for de her modeludviklere, der er jo ingen, der ved præcis, hvordan det her det bliver, hvordan det ender, hvad det kan osv. Men i Europa, så har vi alligevel jurister, der er i gang med at lave regler for det allerede nu. Og det tror jeg det er ikke en måde, der virker for os på lang sigt. Hvis du med få ord kan lave et opråb til de europæiske politikere om, hvordan man ligesom kan mitigere det her, hvad skulle man så gøre? Og det er svært. Vi har lige inden vi optager det her, der har jeg interviewet en fyr, der hedder Michael Avery fra Rabobank. Det kommer i Aktieuniverset nu her. Det bliver den 14. september. Hvor han fortæller om konceptet, der hedder Global Macro Strategy. Altså det handler om, at man som stat skal ligesom finde den politik, som fungerer bedst for staten i konkurrence med andre stater. Og for eksempel Kina har en merkantilistisk tilgang til det hele, altså hvor at den kinesiske centralbank opererer jo ikke uafhængigt. Den er en del af Kinas virkemidler i forhold til omverdenen. Og så er vi i Europa sådan meget idealistiske, og det tror jeg er. Altså det tror jeg, at det der gør, at vi er på vej bagud, at vi spiller for pænt økonomisk set, og der er vi nødt til at være mere realistiske i det. Og lige nu bliver vi sådan lidt fanget i, at USA så har fået en meget mere realistisk statecraft tilgang til det, og prøver at spejle Kina med altså handelsmæssigt og så videre. Og der bliver Europa lidt fanget i, at vi stadigvæk vil have idealerne, den idealistiske tilgang. Og jeg er bare bange for, at jo mere tid vi bruger på at være i den lejr, jo længere bagud kommer vi i bund og grund. Så
vi mangler nok, at vi mangler jo en fælles enighed og en fælles kurs. Altså vi mangler at være en stat i bund og grund, der agerer samlet, og så have en stærk leder. Nu har vi set Frankrig, der ikke kan finde en leder, som folk kan blive enige om. Altså så vi er for meget uden kurs og uden retning, og det ser vi også. Det eneste sted, vi har retning, det er regulation. Der er vi enige om, at vi skal virkelig være på mærkerne, ikke? Men ellers så er der ikke nogen retning. Der er ikke noget, vi vil. Der er ikke noget sted, vi skal hen. Så folk i Europa ved heller ikke, hvad er det så, jeg skal gøre, og hvor er det, at jeg ved, at staten bliver min partner, hvis det er sådan, at jeg prøver at gøre det her. Over i USA, der har de sagt, jamen energi, den er den type energi, datacentre, vi skal have produktionen hjem, så videre. Så man ved, hvis man arbejder på det, jamen så arbejder man i samme retning som staten. Så det er den ene ting. Den anden ting, det er, at i forhold til omverdenen, der har vi sådan en meget moraliserende tilgang. Altså når vi taler om mange andre lande, så har vi sådan, at de er jo ikke demokratier, eller de har den og den styreform og sådan nogle ting. Og igen, så er det jo idealistisk. Jeg tror også, det rigtige, det rigtige er demokrati, og det er menneskerettigheder og så videre. Men når vi agerer i en verden, hvor der er stater, hvor det ikke er på samme måde, så hvis det er sådan, at vi hver gang vi møder dem, siger, I burde også gøre sådan her, jamen så kan vi jo ikke interagere med dem på samme måde. Så bliver de sådan, jamen altså, det er fint nok, I gerne vil fortælle os, hvordan vi skal, men Kina, de kommer med en pose penge og nogle investeringer og noget teknologi, vi kan bruge. Altså, så taber vi lidt det der. Der bliver vi nødt til at være lidt mere pragmatiske i det. Så jeg tror, det er en svær vej. Jeg tror, at nu hvor USA ligesom har, hvad skal man sige, er gået mere til den her aktive statecraft tilgang, så tror jeg, at det viser vejen for Europa. Altså, så jeg tror, at vi bliver den her løjtnant på Team USA sammen med Indien og Japan og Golfstaterne, hvor at vi tager os af Europa og forsvaret af Europa, og så deltager i det amerikanske økonomiske setup. Og så kan man sige, at så lang tid, at vi er imod det, altså så er det svært at være med det. Og der er også et eller andet, vi skal forholde os til, om vi virkelig vil være, altså, fordi vi ender jo med at vælge USA. Så spørgsmålet er, hvor lang tid vi så skal være imod USA. Fordi alternativt, det der med at vælge Kina, altså, det håber jeg virkelig, virkelig ikke, at vi ender med, fordi det tror jeg ikke, der kommer noget godt ud af, og det er heller ikke realistisk for os, fordi vi er for meget forbundet ind i det amerikanske setup og i Vesten i det hele taget. Så jeg siger egentlig ikke, altså det er ikke, hvad jeg synes er moralsk rigtigt, det jeg taler om her. Det er mere bare, hvad der er praktisk muligt. Der er en masse ting, som jeg synes ville være godt for verden, men man er nødt til ligesom at tage det, der er praktisk muligt i bund og grund. Altså, ja. Mm. I jeres bog, så nævner I det her med, at der har været en form for nedside i forbindelse med globaliseringen. En af de her lidt negative følger af globaliseringen. Ud fra det, kan du så fortælle, hvor Vesten er på vej hen, og hvem der er i gang med at mitigere de her problemer? Ja, men altså, det der skete under globaliseringen, det er jo, at teknologien forsvinder ud. Vi har en idealistisk tilgang til økonomi, og hvis man har arbejdskraft, der er billigere et eller andet sted i verden, jamen så laver man produktionen derude. Det der er problemet, når man snakker teknologi og avanceret produktion, det er, at dem, som skaber teknologi, det er ingeniører, og de bliver uddannet og oplært og udvikler sig der, hvor produktionen er. Så vi har reelt set flyttet teknologien ud. Og det er jo det, ja, altså, .com er jo sådan et skræmme eksempel for mange omkring, at man skal passe på ikke at investere i teknologiaktier og sådan nogle ting, og man skal se på PE'en, og PE var der, da .com toppede. Det, der var i Nasdaq-indekset dengang, det var hardware-virksomheder. Det var amerikansk hardware, det var server, det var computer, det var chips og netværk og sådan nogle ting. Og det er cyklisk. Al hardware er cyklisk. Så det toppede ud i 1999, så derfor så kommer der en nedtur, og den er tit 50% i sådan nogle cykliske industrier. Så der er egentlig ikke noget mærkeligt i, at Nasdaq falder.
Det, der så skete efterfølgende, det var, at da efterspørgselen begyndte at komme ind igen på de her hardware-ting, så var der dukket kinesiske, nej ikke kinesiske, men taiwanesiske, sydkoreanske, japanske virksomheder op, som producerede billigere. Og Japan i høj grad, fordi at det er statsstøttet også, og subsidieret og sådan nogle ting. Og derfor så kom de her virksomheder aldrig op igen. Derfor så kom Cisco ikke tilbage, og Intel havde det svært og sådan nogle ting, fordi de blev udkonkurreret på grund af de her andre landes mere merkantilistiske tilgang, hvor at staten og virksomhederne samarbejder. TSMC er jo et projekt, som er initieret af den taiwanesiske stat, og ikke fordi, jeg synes ikke, det er forkert. Det der bare er uheldigt, det er, at hvis dem, som vi konkurrerer med, fordi det gør lande med hinanden, hvis de har en merkantilistisk tilgang, og vi holder en idealistisk tilgang, så taber vi. Altså, det kan ikke være på anden måde. Øhm, så, så det var det, der skete med globalisering. Det var, at de her ting røg derud. Bare lige til .com. Altså, hvis man, det mange siger, det var, at man kunne se, at det var en katastrofe at investere i .com-virksomheder. Så vil jeg bare sige, prøv lige at kigge på Google og Facebook og Microsoft, Amazon osv., og så forklare mig, at den vision, at internettet ville skabe stor værdi, var en forkert vision. Det var det på ingen måde. Men pets.com er sådan den der, hvis man skal sige, hvor latterligt det var, så pets.com, altså prøv lige at se, hvor åndssvagt kunne det være selv dyrefoder på nettet, og sådan noget tåbelig idé. I dag er vi i New Deal Invest investeret i Chewy. Chewy har en market cap, der er halvdelen af Mærsk, og de sælger dyrefoder på nettet i USA. Så ideen var god nok. Den var lidt foran sin tid og lidt for højt prissat, men det, der faldt, det var amerikansk hardware-industri. .com var mega godt. Nå, det var sådan lige et sidespring, men så globaliseringen af den her lateralisering af teknologi, der flyder ud til andre lande, i stedet for, når man har en teknologisk boble, så udvikler man sit eget land, og man laver handelsbarrierer, man regionaliserer, og så udvikler man sit eget land, og det kursskifte, som USA er på vej til nu. Og så den anden side af det er det her med, når dollaren er reservevaluta for verden, så betyder det, at der skal dollars ud af USA som verden kan bruge. Og det betyder, at USA får nogle varer til gengæld. Så det at være reservevaluta, det betyder tit, at man bliver afindustrialiseret. Det er super fedt, altså som økonom, prøv lige at se, vi trykker bare nogle penge, og så får vi nogle varer den anden vej, altså hvad kan være bedre? Men det der sker, det er, at man udhuler sin egen kapacitet, produktionskapacitet og sådan nogle ting, så på lang sigt, der dur det ikke, og det er den kovending, som vi ser lige nu. Mads, ud fra det her framework, som I den her bog præsenterer, der kan jeg forestille mig, at der vil sidde en masse value-investorer, klassiske value-investorer, og skrige, imens de sidder og læser bogen. Hvad er det, du tror, de skriger, imens de læser bogen, og hvorfor tager de fejl? Jamen altså, samtidig, hvis man læser noget, som er anderledes, eller nogen siger noget, som er anderledes, end det, man tror er rigtigt, altså, så kan man jo principielt vælge mellem at sige, det er skørt, eller at blive nysgerrig. Og jeg tror egentlig, at hvis man tager den nysgerrige hat på, så vil man også opdage, at vi taler jo ikke om value-investering. Vi siger ikke, at value-investering er forkert, vi siger, at value-investering er en hammer. Og så taler vi om, at når man har med skruer at gøre, så må man godt bruge en skruetrækker i stedet for, og så taler om den skruetrækker. Så tænker jeg, at variansforståelsen, som vi beskriver, kunne hjælpe mange value-investorer, fordi det er noget, som value-investorer måske ikke bruger så meget. Der er mange, der taler om geometrisk afkast og sådan noget, og når man så læser om det, så kan man læser det, så kan man godt se, at den er alligevel ikke, altså det er ikke sådan, det er ikke en del af hverdagen på den måde at forstå variansen, hvor den kommer ind. Og når jeg læser når jeg læser value-investorer, så synes jeg nogle af de principper, der er omkring value-investering, det kunne man også godt vælge at oversætte til, at det handler om at nedbringe variansen.
Vi investerer kun i store, dominerende, overskudsgivende virksomheder, som helst er globalt ude. Vi investerer ikke i takeovers, vi investerer ikke i turnarounds, vi investerer ikke i virksomheder med stor gæld og sådan noget. Alt det her, det kan man også sige, hvis man skal finde de 5 ting, der nedbringer variansen på en investering, så er det, der går ind i et godt value-investeringsframework. Så jeg tror, at nogle af de succesfulde value-investorer, det er i virkeligheden dem, som har formået at holde variansen lav. Og når en value-investor så prøver at tage teknologiaktier ind, så får han den her varians ind, som gør, at hans afkast bliver dårligt. Og så fungerer det ikke særlig godt. Så jeg håber, at det kan være et godt indspark, fordi i bund og grund, så vil jeg mene, at hvis man som value investor vil tænke, jeg vil også have lidt teknologi med ind i min portefølje, så handler det egentlig bare om, at man skal gå ned i positionsstørrelse, og så acceptere, at man kan ikke regne prisen rigtig ud, så man bliver nødt til at være lidt mere kvalitativ i sin tilgang til det. Mhm. Så tror jeg, at vi går en tid i møde, hvor at value-investering godt kan få det svært. Fordi at value-investering kræver ligesom, at fremtiden er relativt forudsigelig og til at forudsige. For ellers så er vi tilbage ved det her med, så kan man ikke rigtig prissætte noget, hvis det er sådan, at man ikke kan forudsige, hvor det går hen af. Og hvis så at tingene er uforudsigelige, så har vi en varians på, hvordan det ender og sådan nogle ting. Og så er vi over i den gade, jeg taler om i bogen nu. Og der er 2 ting, som ændrer verden lige nu. Det er AI, den ene ting. Og den anden ting er det her, vi har talt om med geopolitik. Der kommer så mange ændringer. Så hvis du har en virksomhed, som tidligere, så kunne du regne med, at det gjorde ikke en stor forskel, om de er afsat i USA, eller de er afsat i Kina, eller hvor de er afsat. Altså, det var sådan relativt stabilt. Nu ændrer det sig fuldstændig. Altså, og det ændrer sig fra dag til dag, så det er sindssygt svært at forudsige, hvad der kommer til at ske. Ørsted er et godt eksempel på det, ikke? Altså, det er fint at udregne en rigtig værdi på Ørsted, men hvis ikke at de får lov til at færdiggøre deres vindmølleparker i USA, så er det jo lige meget. Altså, så er det bare en afrundingsfejl, om man kom frem til den ene værdi eller den anden værdi. Så verden ændrer sig politisk til en meget mere det, man kalder statecraft, realistisk verden, hvor at politik vil betyde meget, meget mere for virksomheders fremtid, end det tidligere har gjort. Og så den anden ting, det er AI, og det tror jeg, at de fleste vil kunne være med på, at AI kommer også til at ændre rigtig mange voldgrave for virksomheder, hvor de tidligere har været sikret på en eller anden måde, et eller andet, jamen så i det øjeblik, at der er robotter i verden, som bare gør tingene og alt sådan noget, altså så er der mange værdikæder, der lige skal ombygges. Og så er der mange af de her virksomheder, hvor man sådan har tænkt, de er sikre, fordi at det kan man ikke gøre på en anden måde. Det kan man så nu. Eller også så kommer politikerne og siger, at det er på en anden måde lige pludselig. Hvis jeg sådan lige afrundingsvis skal give et super godt eksempel, jeg lige hørte her for et par timer siden. Det er våbenindustrien. Våbenindustrien i dag i USA, det er monopoler. Det er virksomheder, som laver skruer til staten, som de tager $500 for stykket. Hvis det er sådan, at politikerne ligesom begynder at ville noget med det her, og sige, nu har vi brug for, at vi rent faktisk har et forsvar, som kan noget i det sydkinesiske hav, eller hvad det kan være, så nytter det ikke noget, at man bygger det med skruer til $500. Så kommer politikerne til at sørge for, at man køber 500 skruer til $1 i stedet for, og producere en masse. Og så kan man godt sidde og gange op som aktieinvestor og sige, okay, nu bliver der krig, så nu sælger de ikke 500, eller nu sælger de ikke 5.000 skruer til $500 stykket, nu sælger de 500.000 skruer til $500 stykket. Nej, sådan bliver det ikke. Altså, det bliver mange flere skruer til meget lavere pris, fordi det politisk er nødvendigt for USA. Og det skal vi på en eller anden måde faktor ind, og det er bare øget usikkerhed. Mhm. Så det jeg som kan trække ud af det her, er, at man som value investor skal forstå, at der er en anden måde at tilgå teknologiselskaber, end der er at tilgå value-selskaber. Samtidig så er der en lav grad af forudsigelighed i samtiden, i nutiden,
skabt på baggrund af fundamentalt forandrende samfundsmæssige og politiske og teknologiske udviklinger, som gør, at fremtiden alt andet lige bare er mere usikker at investere i. Ja, og så kan man tage med, at i og med, at det bliver mere usikkert, så kan man lægge lidt mindre vægt på den fundamentale analyse, og så måske diversificere sin portefølje noget bedre med de briller på, fordi så klarer man sig med den varians, Mhm. der kommer. Som investor, så har jeg et indtryk af dig, at du er super opsøgende i forhold til samtidens udvikling rent politisk. Hvor meget spiller det her politiske overblik ind i din, hvad kan man sige, investeringsfilosofi, men også måden, at du allokerer dine penge og din tid osv.? Jamen, helt vildt meget, og når du ser på, jeg talte om den her overperformance, som vi har haft i år, og det sidste år. Det er rigtig meget det her. Det er rigtig meget, altså da folk snakkede om, at DeepSeek, så var der ingen, der skulle have chips mere. Det troede vi ikke rigtig på. Da tarifferne kom, havde vi, og folk sagde, nu går verden under, havde vi et andet blik på det. Vi har været meget opmærksom på virksomheder, som er en del af det kinesiske økosystem, altså sourcer produkter fra Kina, eller som sælger til Kina, og holder os væk fra dem, og så købe på dem, når de virkelig sælger ud. Og så være fokuseret på det som man hører af den politiske vilje fra det land, der uundgåeligt kommer til at lede Vesten, og lægge sig i rygvinden af det. Altså, så vi har investeret i amerikansk atomenergiprojekter. Vi har investeret i Space Tech, fordi det er sikkerhedspolitik. Vi har investeret i energiudbygning, chipudbygning i USA, avanceret produktion i USA, sådan nogle ting. Og det, altså det har bare givet en enorm pote at være der. Og hvis man sådan skal sige en ting, et eksempel på det, hvor det måske er det modsatte, hvor man skal passe på, jamen så er det Ørsted lige nu. Fordi at når man hører Chris White, den amerikanske energiminister, forklare om vindmøller, jamen så er hans billede af det. Og igen, jeg tager ikke stilling til, om vindenergi er rigtigt eller forkert og sådan nogle ting. Men hans billede af det, det er, at du har brug for så meget energi på en vindstille aften, hvor det er mørkt. Så det vil sige, at du har atomkraftværker, kulkraftværker, gasværker og hvad der ellers er, sådan at du kan levere den energi. Hvis du så har en vindmøllepark, så kobler du den ind, når vinden blæser. Det betyder, så skruer du ned for det andet. Og nettoeffekten af det er, at dit system bliver mere kompliceret og dyrt. Og samtidig så subsiduerer staten de kilowatt-timer, man får fra vindenergien. Så når han ser det på den måde, så bliver vindenergi, altså så gør en vindmøllepark bare energien dyrere det sted, hvor den er koblet ind. Og så tror jeg, man skal passe på med at være investeret i vindmøller, altså når det er sådan, at, at USA's energiminister ser det sådan. Og det er ikke en værdibaseret diskussion. Det er bare en observation af, hvor er det, hvordan tænker lederne i det land, som er vores største kunde. Og så kan man sige, at i Europa, vores elnet er jo så meget i problemer generelt. Og det vi har brug for, det er ikke flere vindmøller, fordi de er der kun, når vinden blæser. Vi har brug for atomkraft, vi har brug for gasturbiner, vi har i bund og grund brug for noget kul. Altså, fordi at når elnettet går ned, altså så går sygehuset også ned. Så slukker vi på operationsstuen, de her nødgeneratorer og sådan nogle ting, men undergrundsbanen går ned, folk dør i undergrunden og sådan nogle ting, så vi bliver nødt til at være realistiske først og sikre, at tingene fungerer, og så kan vi derfra bygge verden til et meget bedre sted. Men det er sådan et eksempel på de politiske vinde og teknologiske vinde, hvor man virkelig skal tænke sig om som investor. Især hvis man gerne vil have en så bred portefølje som jeg, ikke? Altså, så er der virkelig meget, man skal kunne tage stilling til og kunne forstå, kan jeg forestille mig. Så derfor så er det vigtigt at holde sig opdateret. Men og så også, altså en anden ting, det er, prøv lige, nu for eksempel nu, et produktion i USA, avanceret produktion i USA.
Det er det, vi skal investere i. Det bliver godt, og det er politisk velvilje. Der er 5 forskellige virksomheder, som laver avanceret produktion i USA. Producerer nogle avancerede ting til nogle avancerede virksomheder. Jeg kan aldrig vælge imellem dem. Altså, jeg kan aldrig nogensinde sige, at den er bedre, fordi der vil altid være noget, jeg overser, og noget som et eller andet. Og så er det bedre at have en bred tilgang og sige, politisk set, så er det det her, der kommer til at virke, og det investerer vi bredt i. Og det har virkelig været en succes. Så nu hvor vi to, Mads, vi har siddet og snakket om bogens indhold og en masse andet, så håber jeg, at I har fået appetit på at læse den her bog selv. Nu har vi snakket en del om indholdet, men vi har altså ikke haft sådan en rough, thoroughgoing udhulning af dens indhold. Jeg synes selv, I skal smage på maden, smage selv på vinen, og få et indtryk af den her bog. Det svarer jo egentlig til, at vi sidder og snakker om, hvordan en hotdog eller en cheeseburger smager. Få selv et indtryk af det. Køb bogen og bliv inspireret, som jeg selv er blevet. Tusind tak, fordi du vil være med i dag, Mads. Det var en fornøjelse, Mathias. Virkelig. Og noget, du vil plukke her på falderebet? Nej, jeg vil bare sige, at hvis noget af det, vi har talt om her, virker spændende, jamen så ind i vores Facebook-gruppe, Aktieuniverset Facebook-gruppe, hør podcasten. Også tilmeld jer vores nyhedsbrev. Vi skriver lidt om makroøkonomi hver uge. Og så skriver jeg lidt om min rejse også, altså hvad jeg har haft i mit hoved i løbet af ugen. Og jeg tror, det er en læringsrejse, som i hvert fald en del sætter pris på. Og så ind og interagere. Jeg elsker at snakke om aktier inde i aktieuniverset. Ja, det er også en af de steder, hvor du er relativt let tilgængelig Ja, og svare flittigt på oplæg og på spørgsmål og så videre. Så hvis I har noget, så endelig tilmeld jer den Facebook-gruppe. Jeg poster også flittigt derinde. Så ja. Nå, fedt du vil være med, Mads. Tak for nu, Mathias. Denne video skal ikke ses som investeringsrådgivning eller købs- eller salgsanbefalinger. Den skal ses som underholdning og inspiration til jeres vej i investering. Tak fordi I så med.